Jeg flytter. Må flytte dig. Må vi skal jo her. Hvor går han efter? Efter. Her er det slet på. Øj, der er en dyb. Må, du skal lige vente på mig. At jeg kommer væk. Åh, nej, jeg ikke kan. Rebecca, jeg kører herind. Hej, hej, Rebecca. Åh nej. Åh nej, jeg ser fast. Hej, har du slået dig? Nej, jeg ser bare fast her. Nej, hun ser helt gisende i hul. Ja, jeg kan ikke. Ja, jeg ser fast. Ej, vi kan også gå ned der. Nej, så tager du bare foden op. Nu skal du bare tage foden op, men nu tager vi skien bag. Så kunne du pludselig gøre. Så har du ikke været at tage den af. Nej. Skal den over mig? Ja. Rebecca. Skal du vende op, Rebecca? Ah! Oh. Du vender lidt forkert.
Jeg vil gerne ud. Hej hej! Mor, kom! Vi ser først igen. Nej. Okay, kom op. Nå jo, det kan jeg godt. Det kan jeg vist godt. Er du ved at træde? Nej.